I dag skal vi ud og køre i en Citroën C3. Vi har 70 heste, en dieselfætter med os med 70 heste, som klarer imponerende 26,3 km på literen. Og vi har en listepris på lige omkring de 170.000. Motoren, den er faktisk sådan lidt til den sjove side, kan vi sige. Servoen er meget, meget let. Det er sådan en etfingers servo til piger, til bykørsel, som de er glade for, god til at parkere. Men er der noget, som jeg virkelig vil sætte en finger på, så er det gearet. Der er en enormt lang geargang. Jeg tog mig selv i at sidde nærmest og rykke overkroppen med på et tidspunkt. Og det er ikke specielt præcist. Det er måske i virkeligheden det største minus. Udsynet er godt. Overraskende fint. Meget stor forrude, og man sidder højt i de her sæder. Og nu er vi ved sæderne. Det er måske ikke lige en bil til at tage kurven alt for skarpt. Altså, der er ikke så meget støtte. Det er sådan lidt sofa-agtigt. Man sidder dejligt blødt og højt og godt udsyn og sådan noget. Det der med at tage kurven skarpt, det gør man i det hele taget ikke, fordi undervognen her er meget, meget blød. Det er en sofa-undervogn. Det er sådan en behagelig del. Det er et familiebil. Det er ikke sådan vildt lækkert og sådan lidt blæveragtigt, ligesom hvis anden ting. Det er ikke sådan vildt lækkert integreret, det her musikanlæg. Knapper i det hele taget. Når man kommer herom, så er det sådan nogle lidt plastikagtige. Det ser ikke lækkert ud. Handskerummet her er faktisk rigtig flot og godt og stort. Lys i og så videre. Det fungerer rigtig godt. Der er 12 volt stik, der er et AUX stik, der er ikke nogen USB. Der er en enkelt kopholder heromme. Der er ikke imponerende med benplads heromme bag. Det er godt, at sæderne går lidt indad her, fordi ellers ville jeg ikke kunne være. Og sædet er ovenikøbet kørt lidt frem. Tre personer. Man skal ikke være store mennesker, hvis man skal være her. Men ellers så sidder man godt. Det er pæne materialer, det er gode syninger osv. Den her læssekant, den er høj. Den er meget høj. Til og med så er den også bred her. Så det kan faktisk godt være lidt svært at få sine ting ind og ud her. Men når det så er sagt, så er bagagerummet faktisk meget regulært og okay med plads. Der er ikke reservehjul, der er skumanlæg, som det er ved at være standard i rigtig mange biler. Der er plads til to kasser øl, men man skal passe på, at man ikke brækker ryggen, for der er langt ned. Citroën C3, det er en bil, hvor der er lækkert udsyn. Det er en god motor. Der er sådan en rimelig frisk skub i den. Den er ret linær i sin måde at reagere på. Men undervognen, den er meget vild. Der er ikke noget med frisk kørsel omkring hjørnerne og sæderne. Der sidder man heller ikke for godt fast. Gearet, det er meget blevet. Det dummer. Designet udenfor, det er faktisk rigtig pænt. Designet indeni, det kan vi diskutere. Men der er både plusser og minuser ved den her bil. Jeg vil sige, at det er ikke en bil, jeg vil have.